Hvad så? Anne, vi faktisk her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til mit skrivebord. Jeg er efterhånden kendt for at lave diverse tutorials og scripting tutorials hjælp på nettet omkring Minecraft. Og det har fået mig til at tænke, at min seneste influx i at livestreame kan måske give jer gavn. Jeg får nemlig til det her spørgsmål på stream, hvordan jeg streamer, eller hvordan jeg gør det, jeg gør på YouTube. Og om jeg vil foreslå YouTube eller Twitch, et relativt ofte stillet spørgsmål. Og jeg vil prøve at lave den her video for at forklare det, og prøve at lave den her video for at forklare jer, hvordan jeg streamer, og hvordan det ser ud på den anden skærm, når jeg går live. Jeg har en skærm herovre, I kan se, min mus forsvinder over på min anden skærm her. Det er fordi, jeg har en skærm ved siden af mig. Jeg har faktisk tre skærme, når jeg sidder live. Og min tredje skærm bruger jeg ikke til noget, men min anden skærm herovre, den bruger jeg til at have min chat på, og mit streaming-kontrolmenu på, så jeg kan se alt, hvad der foregår, og jeg kan prøve at vise jer, hvordan det ser ud lige om lidt. Først og fremmest, så smutter vi lige på YouTube, og det gør vi lige her. Bum. Jeg har ikke forberedt noget. Så der er som sædvanligt ikke. Og så går vi lige ind og går ind på mit skaberstudie her, og så kan jeg forklare nogle ting. For dem af jer, der har en YouTube-kanal, og det er et rimelig simulær vision, I har jeres YouTube-kanal, I har jeres omsætninger, jeres abonnementer og hvad vælger. Og hernede har en, der hedder livestreaming. Hvis I er over et vis antal subscribers, så får jeg adgang til at kunne streame på YouTube. I kan også streame på Twitch, og det vil jeg forklare om lige om et sekund. Jeg streamer ikke på Twitch selv, og jeg streamer ikke på Twitch personligt. Lige om et sekund, når vi snakker om Twitch, så vil jeg forklare, hvorfor jeg ikke gør det. Men først og fremmest, så vil jeg synes, at hvis I starter på at streame fra ny, så gør det på YouTube. Og hvis I allerede har en YouTube-kanal, så lad være med overhovedet at tænke på Twitch. Twitch er rigtig godt for jer nybegynder, der vil til at starte med at livestreame. Rigtig mange populære streamere, de streamer på Twitch, men YouTube og Twitch er ikke det samme. Twitch, det er en seerbase, og YouTube er en anden seerbase. Og det er faktisk forbudt på YouTube at gå ind og lave videoer, hvor I fortæller, at I går live på Twitch. Så hvis I gør det, så kan YouTube faktisk strike jeres kanal med en såkaldt copyright strike. Så derfor synes jeg generelt set bare, at som mig, har alt jeres shit over på YouTube. Herinde der kan I ændre en eller lave en description på jeres stream, ligesom I kan, når I laver videoer. Og en titel på jeres stream, plus at I kan planlægge, hvornår jeres næste stream går i gang. Og så vil den begynde at tælle ned herover, når det er. Nu gør jeg det ikke lige, fordi alle de bliver notificeret herover. Lige snart I trykker på planlæg stream og indtaster jeres tidskoordinater, hvornår I har lyst til at gå live. Så alle, der har subscribet jeres kanal, får en inbox notifikation heroppe. Så det er en god måde at få folk i gang med til at starte med. En anden ting, jeg også gør, det er, at jeg går ind på min Anifox-fællesskabet Discord server. Hvis I ikke har lavet en del af den, så kan I gøre det. Der er et link til den i beskrivelsen. Og gå op i information eller Anifox YouTube og annoncer min live tilstedeværelse på YouTube, så folk kan komme ind og se med. Det er relativt simpelt, og I kan endda skifte jeres videominatyr, så skifte jeres thumbnail på jeres stream, sådan at folk kan identificere, hvad det er, I laver på stream. Og hernede der vælger I jeres ønskede streamspil og hvad I laver. Det hernede, det er, hvis I har mere end 1000 abonnementer, så får I adgang til at bruge Superchat, og har I mere end 1500 abonnementer, så får I adgang til at få sponsorater. Superchat, det er folk, der donerer til jer via stream, og alle donationspenge ryger ind til jeres AdSense-konto, som I også får penge på YouTube. Samt sponsorater, det er folk, der ligesom på Twitch, I kan gøre hver måned, I kan donere 100 kroner eller hvad noget til jer gratis hver måned til folk. Det er selvfølgelig ikke gratis for jer, men det er gratis for dem. Og så bliver de penge smidt over på deres PayPal, så er det på samme måde her, ligesom subscribe på Twitch, hvor folk kan donere en 50'er til jer om måneden. Og så ud af det, der får de jeres egne custom emojis, som jeg også har indtastet på min stream. Yes. Og det er, hvilken live server I er en del af. Jeg er en del af Live 2 i øjeblikket, og jeres top secret stream key, den I bruger til at gå live med. Men den bruger jeg ikke, og jeg vil forklare hvorfor om et sekund. Twitch, however. Lad os gå ind på en Twitch engang. Twitch, Anifox, det er mig. Jeg var live på Twitch tidligere dag, og vi hyggede lidt Rainbow, og det var skide hyggeligt, bare lige for at teste. Men jeg må indrømme, at Twitch har en kæmpe stor ulempe, og det er, at det er besværligt at bruge. Der er rigtig mange knapper, der er rigtig meget kontrolpanel, der er rigtig mange indstillinger, I kan gå ind og indstille i, og det er noget lidt mere avanceret. Til gengæld, så skulle Twitch gerne have lidt bedre synkvalitet, og jeg vil ikke vælge side på et argument. Jeg har fundet mig til, at YouTube har bedre streamkvalitet, men Twitch er mere populær
for en streamingplatform. Folk ved, at man kan streame på Twitch, og folk ved, at det er godt. Og der er rigtig, rigtig mange populære streamere, der bruger Twitch af den årsag. Så kan I få sådan nogle små stream outlays hernede. Jeg har sådan en, jeg har testet sådan en, sådan en, I kan vælge her med jeres tid, hvornår I går live osv. Jeg har bare valgt den en gang om dagen, for at se, hvordan det ser ud. Og det ser okay ud. Jeg har, man kan reklamere lidt for sin associerede partner osv. Man kan da skrive lidt til dem, der ser med, hvad det er, man laver hernede. Så det er også mega fint. Men jeg bruger det ikke rigtigt, så jeg skal ikke sidde og forklare, hvad man kan på Twitch, fordi at jeg er ikke verdensmester til at benytte programmet. Jeg bruger kun YouTube. Og det har noget med at gøre med, at jeg allerede har rigtig mange abonnenter på YouTube, folk der følger mig i det, jeg laver. Og hvis jeg skiftede over til Twitch, så ville det være rigtig svært for folk at komme med over. I kan se, jeg har kun 250 followers på, på Twitch, fordi at jeg har ikke formået at få reklameret nok for folk at komme herover og filme os. Så det er bare bedre for mig at komme over og streame via YouTube. Nu til de programmer, jeg bruger for at streame på YouTube. Og før jeg går ind i dem, så vil jeg sige, at det er forskelligt fra person til person, hvad folk de foretrækker at bruge. Jeg bruger de her programmer, fordi det får den forløsning, jeg skal bruge på YouTube bedst mulig kvalitet. Og jeg er ikke så glad for at bruge bots på min YouTube-chat. Af den årsag, at det, ja, for dem af der har set min stream, I ved det allerede. Nightbot, som er den eneste bot, jeg egentlig bruger. Ikke rigtigt, det kommer til dem lidt. timer der folk til højre og venstre, og muter folk, uden jeg beder dem om det, og banner, og ja, det, jeg kan ikke rigtig sætte det op ordentligt, og det er bare et problem. Dengang jeg streamede meget på Twitch, som var fra noget tid siden, inden jeg fandt ud af, at jeg kunne streame på YouTube, der brugte jeg meget Moxibot til at hjælpe mig med at annoncere for, min YouTube, og så min Twitch og så videre over på min Discord-server, men det virker ikke til YouTube, så det bruger jeg desværre ikke mere. I stedet, så bruger jeg den her, den hedder Fuzzbot. Og Fuzzbot, den connecter til min chat og fortæller mig i chatten, når folk de abonnerer, fortæller mig i chatten, når folk de går ind og sponsorerer eller donerer nogle penge eller eller andet, og jeg kan svare på det med det samme, men jeg har egentlig ikke rigtig brug for det. Fuzzbot hjælper dig ikke rigtig utilitetsmæssigt, og jeg overvejer at afslutte det, fordi at Fuzzbot ikke længere er nødvendig for mig, efter jeg har fået mit nye kontrolpanel, og det kan jeg vise nu. Lukker lige Fuzzbot. Jeg havde det tændt i forvejen, for det tager en krig om at tænde, så det er selvfølgelig også en downside. For dem af jer, der kender Streamlabs, som er det her dejlige program, I kan se her, kom væk, hvor den forklarer jer, hvem der har abonneret, hvem der har sendt penge, og hvem der har subscribet, og alle de her ting, så har de lavet en ny OBS-klon-ish, som jeg bruger i stedet for, der hedder Streamlabs OBS. Og det er den, jeg bruger, den er hernede. Den kan I downloade via Streamlabs hjemmeside. Og jeg kommer til at smide et link til der, hvor I kan downloade den i beskrivelsen, hvis det er noget, I har lyst til at downloade personligt. Den tager lidt tid om at tænde, og den er i beta, så den kan godt crashe lidt på jer og sådan en gang. Den åbner selvfølgelig på min anden skærm, fordi at det der, jeg har haft den kørende sidst, da jeg streamede, og den ser sådan her ud. Nu afspiller den lige min intro. Gør den lige et par gange her, for at den lige starte op. Bum. Og den ser faktisk sådan ud. Den ligner meget OBS, og det er også OBS. Hey folkens, det er mig, der sidder hernede. Og I kan slå den over på studiemode, ligesom I kan på OBS. I kan sætte den i en day version, som er meget, meget, meget skærende at kigge på, eller en night version, som jeg personligt bedre kan lide. Over i live version, når I så går live hernede, så kommer chatten til at stå herover. Jeres de der informationer her, som jeg havde over på min Streamlabs, det kommer til at stå her, og hernede der kan I komme til at se et stilbillede eller preview, hvordan jeres stream kommer til at se ud, når I går live. Det er rigtig, rigtig vigtigt for mig. I kan også gå op i themes og vælge nogle custom themes, som folk de har lavet, som I alle sammen kan bruge, hvis I ikke har lyst til at lave noget selv. Der er et theme baseret på Sea of Thieves, og der er noget baseret på Call of Duty, og der er noget baseret på Battlefield og sådan noget, og det kan I selv, hvis I har lyst til at bruge det, det må I bruge. Ellers så kan I gå over editoren og lave noget selv, som I har her. Der har jeg sat det op, som jeg gerne vil have det. Og hvis jeg prøver at gå ned her på min skærm, så kan I se, at jeg har bare sat den op sådan her, sådan at jeg kan gå herned og ændre alle mine indstillinger, som det er. Jeg har min pre-stream herovre, som I alle sammen kender. Jeg har forsøgt at lave den en lille smule om for at besætte den på cloud. Jeg vil gerne lave en pre-stream for alt det, jeg laver, når jeg streamer Rainbow, så den er pre-stream. Når jeg streamer cloud, så den er pre-stream, bla bla bla. Og det er det, jeg er ved at forberede på at lave nu. Det er sådan set bare, at jeg laver et diashow i baggrunden som et billede, i stedet for, at jeg laver en pre-stream for hver, fordi det er nemmere.
Hvis I kan gå herop i den indstillinger, så kan I gå op og vælge jeres forskellige indstillinger, som I også kan vælge, når I går ind og benytter OBS. Det er rigtigt OBS, det der er mange, der bruger til at streame med. Der mangler stream på XSplit, og det vil sige nej, fordi at det er dyrt. Det koster penge, og det er et hærs at køre med dagligdrift. Det her, det ser bedre ud. Det minder mig meget om Discord, det er faktisk layoutet på det, og jeg kan godt lide Discords layout, så I'm all go for it. I kan gå ned i video, I kender jeres bitrate, og I kender jeres bla bla bla. Og jeg kan give jer nogle gode fif hernede, bare for at ikke gå ind i indstillingerne for meget. Kører jeres bitrate på ca. 2,5, det vil sige 2.500. Det er den bitrate, de fleste kan klare. Desto højere bitrate er, desto mere båndbredde sender I. Bitrate, det betyder generelt set båndbredde. Og desto højere den er, desto mere stream sender I ud til forbrugeren på samme tid. Desto lavere den er, desto mindre. Desto højere bitrate I har, desto mere bruger I CPU, og desto lavere den er, desto mindre bruger I CPU. Så hvis I har en meget, meget kraftig processor på jeres computer, så sæt den gerne op med 2,5, som cirka er 2.500, det er det, de fleste kan klare. Udover det, så sørg for at stream i 16x9, det vil sige 1600x900 pixels. Det er YouTubes default layout, for at undgå alle sorte bjælker. Så hvis det I har lyst til at gøre, så stream i 16x9. Jeg streamer i 16x9, og jeg har det, der hedder input resolution og output resolution. Output resolution for mig er 16x9, og input resolution den er 1220x1920. Sorry, 1280x1920. Og det er, hvad min skærm er, så derfor er der ikke noget packet loss, eller der er ikke noget, man taber ikke noget ved at gøre det, så det kan jeg godt lide. Så hvis I gør det på samme måde, så skal jeres input, det skal være den samme som jeres skærm er i størrelse, afhængig om den er 16x9 eller 1280x1920, eller jeres output, det skal så være 16x9, hvis I er på YouTube, og jeg ved ikke, hvad den skal være på Twitch, fordi jeg har ikke streamet på Twitch før. Det herovre, det er jeres editor, og det her det er jeres live, så hvis I klikker den lille knap herop, så kan I redigere ting her, før I sender det ud til forbrugeren. Det er det, hvad forbrugeren kan se, og så snart man trykker translation herover, så kommer forbrugeren til at kunne se det, vi redigerer på her. Så hvis I går herned, så kan I se og redigere på der, og så trykker jeg her for at komme over. Og den kører automatisk min intro til start med, og jeg kan se, at Alexa, han har sponsoreret mig, men det skal jeg lige, det kan jeg lige lade om. Se, det er fordi, grunden til, at den går over min intro, det er fordi hernede, der kan se, at jeg har en video her, det er min intro. Og den har jeg indstillet, hvis jeg klikker på den, og vælger indstillinger, så kan I se, at jeg har indstillet min, Video. Det er der, intro. Den er der. Så jeg har indstillet den til at automatisk afspille, hver gang jeg går over og starter den her flash. Så det vil sige, at hver gang jeg starter den her overfra, så afspiller den min intro. Og den der tekst der, den skal nedlunde min intro på den der måde, sådan at den ikke bliver afspillet. Så hvis jeg går tilbage her, og jeg går tilbage, så skulle den ikke så gerne vise det der tekst der mere. Nej, super. Så jeg kan trække og droppe det rundt her. Det er sådan, når I laver... ting i Photoshop, og når I laver ting i Sony Vegas og sådan noget. Det er lag på lag på lag. Så det laveste lag, det har laveste prioritet, og det øverste lag har øverste prioritet. Så det er bare den måde, man skal tage fra. Så det er den måde, jeg bruger til at streame på. I kan også optage med programmet, ligesom mange af dem, der allerede optager med OBS, de ved. Der skal man bare trykke på record hernede, og så optager man til den sti, man har valgt ind i indstillingerne. Jeg har valgt, at den skal over min RAW-videoer-mappe, som er den samme mappe, min Bandicam, som jeg bruger lige nu til at optage med, den optager over i. Så hvis jeg har brug for at optage med min stream på et tidspunkt, så kan jeg gøre det sådan. Jeg har tænkt på, hver gang jeg laver stream på Twitch, så kunne jeg optage det og lægge det op på YouTube bagefter, hvis det var nødvendigt. Eller klippe i det, afhængig af, om det var noget, der var meget interessant at se for jer derude. Så det er den måde, jeg bruger til at streame på. Jeg håber, jeg har forklaret og givet svar på rigtig, rigtig mange af jeres spørgsmål. Hvis I har nogle ekstra spørgsmål, så må I gerne stille dem. Det sidste, jeg lige vil forklare om, det er, hvordan jeg laver nedtælling i starten af min stream. Som I kan se herover, så er det her en blank skærm. Og min seneste stop der fra Mathias Stamgaard Holsting, som jeg har fået ny hernede til. Jeg har ikke haft den seneste stop før. Den hed vist seneste... seneste donator eller sådan noget via Superchat. Den er fjernet til fordel for seneste sponsor. Herop øverst, der har jeg alle mine timer, som tæller ned, når jeg går live. Og jeg bruger den ikke så meget mere. Jeg har tænkt mig sådan at bevæge mig lidt væk fra den, indtil jeg har fundet en pre-stream, der dur. Men jeg bruger et program, der hedder SNAZ.
Jeg vil gerne prøve at sende et link til, derfor jeg kan downloade programmet i beskrivelsen af denne video, hvis det er det, I har lyst til. Inden på SNAS, når jeg starter det, så er der en her, der hedder Kronos. Og der kan I lave om på output-format her, hvor der står live om, dollartegn m minutter, dollartegn s sekunder. Og så når I starter den, bum, så popper den op her. Og det er fordi, at jeg har sat den til at gøre det. Men ellers så skal I kopiere den tekst, der står her, og sætte den ind som en stream fra fil inde på jeres OBS. Og så streamer den fra den her tekst. Udmærket. Så det vil være obvious, hvordan I gør det, når I kommer ind på den. Jeg kan eventuelt lige gå ind og vise jer det, hvis jeg går ind og finder den hernede. Den er her et eller andet mystisk sted. Jeg tror, den hedder Timer, eller Countdown, jeg gør den. Jeg kan se, den er der. Jeg kan flytte rundt med den, som det er. Hvis jeg holder... hvis jeg trækker den rundt nu, bum, så snapper den, som I kan se her til toppen. Men hvis jeg holder kontrol nede, så gør den ikke. Så kan jeg flytte den derhen, hvor jeg gerne vil have den. Hvis jeg så finder den hernede, den hedder Countdown, går på indstillingerne, så kan I se, at den er sat fra local file, og så er den sat fra at stream på den her fil der. Read from file, og så har jeg browset filen og fundet den her. Og så læser den sådan set bare fra den der fil. Det er det samme, jeg gør med alle mine seneste follower og seneste ting og sådan noget. Så det er smart. Så jeg håber, I har lært noget nyt ved at se den her video om livestreaming, om hvordan jeg gør det. Og så håber jeg selvfølgelig, at jeg kan se jer i mine fremtidige streams. Jeg streamer Minecraft hertil, og jeg streamer Rainbow, som i dag har jeg streamet Rainbow. Og min næste Minecraft-stream kommer til at være dagen, hvor jeg åbner Cloud. Og der var ikke længe. Jeg arbejder på Cloud hver dag, så det bliver ganske hyggeligt, når jeg åbner Cloud Networks, min nye server. Min nye gamle server. Så jeg hedder Ulrik, og vi ses altså næste gang. Og tusind tak for at du så med en video. Husk at like, comment og subscribe, og så ses vi altså næste gang. Hej her, folkens.